Jeg hedder Anna-Grete Kimak og er født i 41 den 8. maj. Jeg er født i Havløkke nede på Lolland, og der har jeg boet hos mine bedsteforældre altid. Min mor, hun hedder Karen Helene Margrethe og er også født på Lolland. Og mine bedsteforældre, det var Laurits Emil Hansen og Rosa Hansen. Og de er født i 1919. Og jeg selv er døbt i katolsk kirke i Maribo. Jeg har været klar i 84 år. Se, kære venner. Den er jeg døbt i. Der har jeg fået vand i ansigtet. I håret. Jeg ved ikke, om jeg havde nok ikke noget hår. Min morfar stammer fra Lolland, så vidt jeg har fået at vide. Og min mormor kom fra Polen, kom til Danmark som roepige, som 18-årig. Og det var meget almindeligt dengang, at de unge blev sendt op, så kunne de tjene penge og sende hjem til deres forældre. Og hun kom med nogle veninder. Der var sådan en polsk, ja, jeg vil kalde ham for Alfons, men det var han jo så ikke, vel, tror jeg da ikke. Men det var jo sådan noget der lignende. Han sørgede for dem, og så boede de i sådan nogle barakker på gårdene, hvor han så dirigerede, hvad de måtte og hvad de ikke måtte. Og min morfar har jo altid været ude som bondekal på herregårdene. Og da de så blev gift, min morfar og mormor, der rejste de, han var fodermester rundt om på nogle gårde, og hun hjalp til i roerne og køkken og var med ude at malke. Og sådan forskellige ting, som man nu gør på sådan en gård der. Så da min mor, hun gik hen og skulle have mig der, så var det meningen, at jeg skulle have været bortadopteret, men det ville min morfar og mormor ikke have. Så de fik mig i pleje. Og det har jeg jo så været glad for. Jeg ved bare, at min mor ikke ville have mig, og så skulle jeg bortadopteres. Hvor mine bedsteforældre så sagde, at det skulle jeg i hvert fald ikke, hvis de kunne få lov til at beholde mig. Så har jeg boet hos dem altid, indtil jeg kom i huset som 13-årig, 14-årig, kaldte man det jo dengang, ikke? Eller havde en bror, som jo desværre er død. Men han har også boet hos sine bedsteforældre i Jylland. Først hos sin far, og så overtog hans bedsteforældre ham. Så vi har ikke haft meget kontakt gennem årene. Det var sådan lidt sporadisk. Vi har samme mor, men ikke samme far. Min far, han var slagtersvend og fik en forretning på et tidspunkt i Roskilde. Og han hed Helge Georg Wagner Hansen. Jeg har mødt ham en gang som voksen, det vil sige, at jeg vidste, hvem han var. Han vidste ikke, hvem jeg var. Jeg var hos mine daværende svigerforældre i Roskilde, og farmor og jeg, vi var ude at gå tur. Og så skulle hun huske at købe noget leverpostej til deres gravhund. Og så sagde jeg, at det gør jeg, for jeg vidste jo, hvor han havde forretningen, og gik ind. Og da han kom ud bagfra og kom ind, der var en anden ekspedient, der stoppede han op i døren og vendte op og gik tilbage. Og det må være, fordi jeg ligner min mor utrolig meget, ikke? Så fik jeg da set ham. Det første billede her, det var, fordi min mormor ville have, at jeg skulle fotograferes. Og så havde jeg jo for, at jeg skulle se fin ud i håret. Der havde jeg fået toiletpapir rullet i håret. Det gjorde man dengang, så man fik krøller. Men jeg ved nu ikke, hvor meget krøl der er. Og så har jeg et billede her. Men det skulle nok have været vist først, hvor min morfar og mormor står med mig. Og der er jeg godt nok meget lille. Min morbror står inde imellem, så ham er jeg jo opvokset med. Her er så et billede af min mormor og morfar, da de var. Min mormor var ikke ret gammel der. Jeg tror, hun er de der 18-19 år. Og min morfar er jo gammel der. Det er taget hjemme ved huset, hvor han går ud af hoveddøren. Det er derfor, han ser så skæv ud.
fordi han går ned ad trappen. Jeg er født i det her hus nede i Havlykke. Dengang jeg blev født, var der stråtag på. Det blev så skiftet ud med med sådan et fast tag. Nå ja, det er jo fra haven. Kan jeg se. Det har jeg så skrevet bagpå, men det er jo også et gammelt billede. Og sidst jeg så det, der så det sådan nogenlunde sådan her ud. Fordi der er andre, der har købt det og lavet det om. Hvorfor jeg ikke kan kende det, det er jo fordi, da Bertha og jeg, vi var her sidst, lå der en masse brædder og alt muligt, og der var det træ ikke så højt. Men nu skal jeg fortælle jer noget. Her, der gik jo en vej op. Der boede Henry og Helene deroppe. Det må jo være revet ned. Midt imellem her, der var der en dør. Og det der tagvindue deroppe, det var der jo ikke. Men der var en dør der, og der gik en grøft, ned fra mosen dernede, her og her. Og så var der en bro over, og så var der et kastanjetræ her. Der hvor gården er nu, er blevet bygget. Der lå der også et lille hus derovre, hvor jeg kom hos nogen. Han blev kørelærer, den yngste søn blev kørelærer oppe i Østofte. Og derhenne, hvor det bagerste vindue, der havde vi jo brændskur. Og min mormor, hun havde den flotteste have her foran. Hold kæft, hvor er det trist at se, at det er så forfalden, ikke? Så derinde, der er jeg født inde og opvokset. Min skolekammerat, han boede derhenne. Og der måtte vi måtte ikke spise pærerne, når hans forældre ikke var hjemme. Det gjorde vi heller ikke. Nej, vi måtte ikke plukke pærerne, når hans forældre ikke var hjemme. Det gjorde vi heller ikke. Så gjorde vi sådan, vi holdt på pærerne, så gnavede vi den rundt. Jo, her har jeg rendt og fået skrammer på knæene og alt muligt. Vi skal den vej hen. Ja, vi boede der til jeg var 20 år, boede vi i det hus der. Eller havde min morfar det. Min mormor døde jo undervejs, og så flyttede min morfar fra det hus og til Nakskov. Ude i en lille lejlighed. Jeg kom jo i skole som 7-årig, og dernede i Havlykke skole, der var der sådan et lille hus, som hed Forskolen, og der gik man 1. og 2. klasse. Og så når man havde gået de der klasser der, så kom man over i den anden bygning, og der gik man flere klassetrin sammen, for det gjorde man jo dengang. Vi gik også i skole om lørdagen, i en årrække, lørdag formiddag. Og altså, vi havde jo flere forskellige lærere, men den første lærer, jeg havde, det var en lærerinde. Hun var til de små, og da jeg så kom over i den anden bygning, så var det en mand, der var lærer, og ham havde min mor og min morbror også haft. Så han kendte familien. Og så fik vi nogle andre lærere, men nu ham der som lærer Larsen, når vi sad efter, så kunne han godt glemme os. Gik han ud og rodede i sin have, så var det gerne hans kone, der opdagede, at vi stadigvæk sad derinde. Og så var vi heldige at få sodavand og kage, når hun opdagede os. Så ellers så havde jeg en god skoletid. Jeg sad efter på grund af, at jeg var rapkæftet. Fordi jeg har altid lært hjemmefra, at man skal ikke finde sig i noget. Hvis man synes, det er uretfærdigt, så skal man sige det. Og det gjorde jeg. Så det var jo ikke altid, det faldt i god jord hos læreren. Min morfar han sagde gerne, jamen du har jo nok fået lov til at sidde efter, på grund af, at du har gjort noget, du ikke skulle have gjort. Så det tog man meget roligt dengang. Det var sådan en times tid, man sad der. Og så skulle man skrive nogle dumme
bogstaver og tal, og jeg ved ikke hvad. Vi holdt festen hjemme hos mine bedsteforældre. Der var min morfars bror, Kai og Bertha fra Næstved. De var med til konfirmationen, og ellers var vi, og min mor var der. Ellers var det bare sådan, vi var ikke så mange. Det var der simpelthen ikke råd til. Så min morfar, han holdt en tale, og den glemmer jeg nok aldrig. Fordi han sagde til mig, at jeg kunne gøre lige, hvad jeg ville. Og jeg kunne også blive lige, hvad jeg ville, sagde han. En ting, det var bare, at han ville ikke hente mig nede i havnen nede i Bandholm. Og det var fordi, der kom jo skibe der med sømænd. Så det har jeg så aldrig gjort, for det turde jeg simpelthen ikke. Så det var min konfirmation. Og så var der lidt andendags. Dengang der holdt man jo andendagsgilder rundt om hos dem, man blev konfirmeret sammen med. Det var ikke noget med, at man gik i byen som i dag og købte ind og alt muligt. Nej. Man havde balfaltere med lys og slukket indimellem og sådan det forskellige. Det var rigtig hyggeligt. I konfirmationsgave, der fik jeg, som man nu gjorde dengang, jeg fik en lille kuffert. Og så fik jeg et par kjoler, fordi jeg skulle jo ud og tjene ude i huset. Og så fik jeg et armbånd og en broche og lidt penge og ellers ikke noget. Jeg fik ikke nogen cykel, som mange gjorde dengang. Jeg havde en gammel en, der larmede, så man kunne høre, når jeg kom kørende. Men ellers så fik jeg ikke noget. Ja, min opdragelse, den var faktisk, jeg vil sige god. Jeg lærte, hvad man måtte og hvad man ikke måtte, og at man skulle arbejde for føden. Og det var sådan en selvfølge. Når min mormor hun skulle i roerne, så var jeg med. Og det var jeg fra jeg var 2 år. Så når hun lugede roer, så plukkede jeg. De stod jo gerne sådan en række, og så var der sådan 3-4 roer, og så skulle der kun stå en tilbage. Og hvis jeg kom til at hive dem alle sammen op, så skyndte jeg mig at plante den ene igen. Det var der vist ikke nogen, der opdagede. Og da vi så nåede dertil, hvor de skulle hives op om efteråret, så skulle de jo trækkes op og bankes og lægges på en pæn række. Og når min mormor gik hjem for at lave mad, så fortsatte jeg, indtil det blev halvmørkt. Og så dagen efter, så skulle vi hakke bladene af og smide dem over en bunke. Så det var sådan set, hvad det meste af min barndom gik med. Og min mormor gik også med tærskeværket, det gjorde man dengang. Et tærskeværk, det er der, hvor man har korn på markerne, og de bliver kørt ind, og de er bundet med et bånd. Og så stod min mormor og skar båndet over og drønede det ned i sådan et hul, hvor det kom ned, så kom halmen ud et sted og kornet et andet sted i sække. Og det gik rundt på gården forskellige steder. Så var vi unger, vi var med ned at spise, når de skulle spise frokost og sådan noget. Og ellers så måtte vi passe os selv i den tid. Efter skolen kom jeg ned på en stor gård, der hed Vorsgård Gård. Og der kom jeg ned som barnestuepige. Og der havde jeg det rigtig godt. Og vi lærte en hel masse dernede. Og det var også, den ligger mellem Havløkke og Bandholm. Nærmere betegnet i noget, der hedder Koholt. Der boede man også på at have nogle fridage, der kunne jeg køre hjem. Jeg kunne faktisk se skorstenen derhjemme, derfra, når jeg gik op på første sal, der på gården. Så det var jo ikke langt væk hjemmefra. Derfra, der kom jeg på efterskole. Det havde jeg hørt så meget om, og det synes jeg kunne være sjovt. Og der var jeg i et halvt år. Jeg var på Brøderup Efterskole, som ligger ved Tabernøje. Og der lærte vi lidt husholdning, og vi lærte noget, hvad nu det hedder, gymnastik lavede vi, og vi kørte ture, og i det hele taget, så havde vi det rigtig hyggeligt der.
Ja, det var den bygning der, det var den eneste, der var der. Den der var der. Det der var der ikke. Det er bygget ud efter. Jeg tror nok, Greve han boede derovre. De havde kontor og sådan noget derovre også. Ja, og vi boede deroppe, men ude til den anden side. Der var kun piger der om sommeren. Og så kom drengene om efteråret. Hold da op. Men det er jo lavet meget om. Sådan er det jo, ikke? Jeg synes, det var en skøn tid, da man var hernede. Altså, det var helt anderledes, ikke? Jeg var dernede på den der gård, som nu er åbenbart revet ned, ikke? Og så spurgte hun, om jeg kunne tænke mig at komme til København. Så sagde jeg, nej. Så sagde hun, hvad med at komme på sådan en efterskole, altså prøve det også, ikke? Så sagde jeg, det kunne jeg da godt tænke mig. Så anbefalede hun faktisk det her. Jeg kendte jo ikke et øje heroppe eller noget som helst. Det var Greve, han var her dengang jeg var her. Ja. Så det er jo... Så er det altså et par år siden. Ja, det er det. Cirka 68, ikke? Ja. Tiden flyver. Men det er jo meget sjovt. Ja, noget af det, ja. Men der er jo kommet meget nyt til jo, ikke? Det er der. Den der var der jo heller ikke. Nej. Men det der var der. Ja. Og der havde han kontor derovre. I spiser derovre nu, ikke? Altså, vi spiser derinde nu. Nå, derinde. Ja, Nå. spisesalen. Ja. Og så er der personalestue herinde, og forberedelseslokaler og vagtværelser ovenpå. Ja. Så. Jamen, jeg var jo deroppe på. Ja, I har jo boet heroppe. Ja. Det var alt. Ud til den anden side havde jeg værelse, eller vi var jo 4 jo, ikke? Ja. Der boede sådan et sted, men det var hyggeligt. Fantastisk. Det var rigtig sjovt. Så da jeg havde været der et halvt år, så tog jeg hjem til mine bedsteforældre. Og så kom jeg i huset hos et lærerpar ude i Maribo. Og der var jeg sådan et halvt års tid, tror jeg var der. Fordi så skulle de flytte til København. Og så kom jeg op på vores alderdomshjem og var i huset deroppe. Og det lå i Nørreballe. Så det var jo også tæt på derhjemme, og det har jeg jo faktisk været alt de der år der. Og jeg har været hos en slagter i Stokkemarke. Og så kom jeg til Maribo igen, og havde været i Tatol. Det var sådan et sæbehus nærmest, hvor der var alt muligt. Og det var nu meget sjovt. Der boede jeg så hjemme og kørte hver morgen de der 10 kilometer på cykel i alt slags vejr. Og hjem igen om aftenen. Så gik jeg hen og blev gravid. Og så flyttede jeg til København ind til min mor. Min mormor var jo død i mellemtiden, og min morfar flyttede til Nakskov. Og så startede mit liv i København. Og der kom jeg over hos brødrene Andersen, søstuen. Og så skulle jeg jo lige føde Kim dengang. Og så kom jeg tilbage igen dertil og har haft et rigtig sjovt ungdomsliv derovre. Jeg nåede at blive 19 år, inden jeg fødte Kim. Jeg har 4 børn. Kim er den ældste, og han er født i 60. Og hans far, han hedder Gert. Og så har jeg Jørgen, som er født i 63. Og hans far hedder også Gert. Og så kom Jeanette ind. Hun er født i 65. Hendes far hed Varny. Og så har vi Pierre, som er rosinen i pølseenden. Og det er Bert, som jeg har været gift med i over 50 år. Og så har jeg 3 børnebørn og 4 oldebørn. Efter brødrene Andersen, så har jeg været i en vuggestue eller en børnehave og gøre rent. Jeg har gjort rent på teknisk skole på Tuborgvej
Børnehaven lå på Frederiksborgvej, og jeg har gjort rent på Søborghus Kro. Og så har jeg jo så arbejdet på en skole og gjort rent i næsten 25 år. Ja, så blev jeg dagplejemor. Det er faktisk samtidig med, at jeg både gjorde rent på i børnehaven og i skolen. Der gik jeg jo hjem klokken 8, eller halv 8, og så kom børnene jo der. Jeanette tog imod samtidig, ikke? Jeanette var en 11-12 år, men det var med forældrenes godkendelse, at hun gjorde det. Hun var også ude at være barnepige for dem, når de skulle noget. Så var hun hjemme hos dem og passede børnene. Og der blev jeg uvenner med hende, der var tilsynsførende. For hun kom altid, når børnene sov. Og så spurgte hun, om de altid sov. Så sagde jeg, fra de kommer til de går. Og så blev vi uvenner, og så sagde jeg op. For enten var det hende, eller også var det mig. Og jeg var jo godt klar over, at de ville jo ikke fyre hende. Og så blev jeg sort dagplejemor, så jeg har nok passet en 50-60 børn hen ad vejen ved at skyde på, hvor jeg stadigvæk har kontakt med nogle af dem. Det synes jeg er rigtig dejligt. Vi har altid arbejdet her i familien. Op til både 1 og 2 job på en gang. Og så gik jeg på pension som 60-årig. Og jeg har aldrig haft så travlt, som jeg har nu. Jeg gik hen og blev gravid med Kim, fordi jeg lærte en at kende, der hed Gert, som også boede nede i Maribo. Og så, da jeg var gravid, flyttede jeg til København, og der flyttede han til Roskilde med sine forældre. Så vi nåede at få Kim og Jørgen, inden det forhold det var slut. Og så hyggede jeg mig rundt i byen og forskelligt, og så rendte jeg ind i en, der hed Varny, som min veninde havde flirtet lidt med på et tidspunkt. Og der troede jeg jo stadigvæk, det var hende, han kom for at se, for der var jeg flyttet på Mødrehjælpen. Så vi gik hen og på et tidspunkt og fik Jeanette sammen, og var venner og kærester indtil jeg rendte ind i Bert. Fordi der var Varny startet som taxachauffør, og han kørte altså så Bert over til mig, hvor jeg boede. Fordi jeg mødte Bert inde på et værtshus, hvor min mor var servitrice inde på Congo Bar. Og der var det jo meget skægt, da Bert han kom op og sagde, at han havde en hilsen til mig fra min gamle kæreste. Så der blev man sådan lidt tænkt, hvad for noget? Jo, fordi han var blevet hentet ind på Royal Hotel af ham og var blevet kørt hjem. Og der fandt de jo ud af, at de kendte jo mig begge to. Så det var jo meget sådan mærkeligt, synes jeg. Men de var gode venner. Det kan man ikke sige andet. Og der boede jeg over i Kantorparken i nummer 1. Og så blev Bert uvenner med sin mor, og så flyttede han også ind i Kantorparken nummer 1. Og så flyttede vi på Emdrupvej, fik en lejlighed, hvor der var et værelse mere. Og der blev vi så også gift over, selvom jeg har aldrig ville giftes. Men jeg blev så sniløbet. Og der blev vi gift på Københavns Rådhus. Og det er sjovt nok, fordi de 3, som jeg har børn med, er døde alle 3. Det er ikke noget, jeg har gjort, vil jeg lige have lov at sige. Men jeg kan huske, at Varny sagde en gang til Bert, at hvis der skete ham noget, skulle Bert passe på mig, og hvis der skete Bert noget, skulle Varny passe på mig. Men så smutter de bare i svinge, så jeg ved ikke rigtig, hvem der passer på hvem. Sådan er livet jo. Jeanette mistede vi så i 22 i april, den 10. april, og Bert den 18. oktober 22. Det var lidt hårdt. Jeg kom på Mødrehjælpen, fordi at jeg
Jeg ville godt flytte hjemme fra min mor. Hun havde jo kun en 2-værelses lejlighed. Og så fik jeg en lille lejlighed på Mødrehjælpen i Svendborggade på Østerbro. Og der boede jeg i 3 år. Kunne man bo der dengang. Og så fik jeg så lejlighed i Kantorparken, nummer 1, senere. Jeg har en veninde, der hedder Britta, og hende mødte jeg hos brødrene Andersen. Og det var jo så der i 60, at vi mødte hinanden. Og vi er stadig venner og veninder og ses jævnligt. En gang om ugen i hvert fald. Spiser sammen og hygger os sammen. Vi har gået ud og svinge vores skæve tæer sammen. Både det ene og det andet sted. Og har fulgt vores børn, og hun er gudmor til Jørgen. Jeg kendte alle hendes søskende og var hjemme ved hendes forældre, fordi jeg boede i Svendborggade, og hun boede i Nyborggade, så der skulle vi lige over Strandboulevarden for at komme hjem til hendes forældre. Så der boede hun mere eller mindre hos mig på Mødrehjælpen, selvom det måtte man ikke, men det gjorde hun så alligevel. Hun startede som barnepige, men så ville hun pludselig med i byen. Og så blev det bare sådan. Hun var barnepige for Kim og Jørgen. Og så pludselig så sagde hun, det gad hun ikke mere, nu ville hun også med i byen. Så det kom hun altså. Hun er 3 år yngre end mig. Så vi ses stadig og har fulgt os ad hele vejen igennem. Som barn fik jeg ikke loppenge. Men når jeg var til købmand og sådan, så fik jeg sådan et par 25-50 øre, jeg kunne købe lidt snold for. Og da jeg kom i huset, det første sted jeg var, der havde jeg selv forhandlet løn med fruen i huset, og der ville jeg have 1.500 kroner om måneden. Og det fik jeg. Min mormor syntes, det var forfærdeligt, at jeg havde sagt 1.500 kroner. Men det accepterede de. Og så har jeg ellers sådan fået penge hen. Men det første sted, jeg var med de 1.500 kroner, der skulle jeg sætte de halve af dem i banken, og de andre halve måtte jeg bruge. Fordi min morfar sagde, at man skulle have en opsparing. Og det havde jeg så. Men ikke alverden, men nok til, at jeg synes, jeg var rig i hvert fald. Og det har jeg så gjort hele vejen igennem. Sat noget af min løn væk. Og hvad jeg sådan har fået, da jeg var på systue, det kan jeg ikke huske, for vi syede på akkord jo. Så det er lidt svært lige at huske. Men jeg kan i hvert fald huske en gang, at der fik man jo pengene i en kuvert. Og så skulle jeg jo lægge nogen til side, og dem lagde jeg så i en kommodeskuffe nede under papiret, man havde i skuffer dengang. Det ved jeg ikke, om folk stadigvæk gør. Men så opdagede jeg dem et godt stykke tid efter, og kunne ikke huske, det var mig selv, der havde lagt den der. Jeg tror, det var min mor, indtil der var gået et halvt års tid. Og så sagde jeg til hende, om hun ikke snart skulle have sine penge. Så sagde hun, hvad for nogle penge? Ja, men dem ude i skuffen. Ja, hun havde ikke lagt nogen penge. Så jeg havde gået og lånt af mig selv og lagt den pænt tilbage, fordi jeg troede, det var hendes penge. Så det havde vi meget grin ud af. Og ellers så er det svært lige at huske, hvad man får i løn. Men jeg har i hvert fald altid kunne klare mig. Jeg har aldrig nogensinde skyldt nogen noget. Eller haft et eller andet. Jeg har altid betalt, hvad jeg skulle til tiden. Husleje og børnehaver, vuggestuer, alt muligt. Da jeg kom til København, der kom jeg faktisk ind med 4-toget. Og København lå på første sal, det havde jeg aldrig oplevet før. Så det var egentlig sjovt. Og ind i København har jeg cyklet og kørt med sporvogn, kørt i taxa, for det gjorde man meget dengang, det kostede jo ikke alverden. Og ellers så fik jeg selv bil på et tidspunkt, det vil sige, at det var min mors ven, der lånte en bil af en kammerat. Og så
Da han mistede sit kørekort, så måtte jeg jo køre, men så var betingelsen, at jeg skulle hente ham. Han var tjener inde på noget, der hed Bauer. Og til sidst så blev jeg træt af det, så jeg afleverede bilen til ham, den var lånt fra, fordi jeg ville sgu ikke stå op midt om natten for at hente ham. Og så var det jo. Så når jeg tog på landet, så var det også med tog. Når jeg tog over til min kusines datter over i Jylland, så var det også med tog frem og tilbage. Så jeg har kørt meget i tog. Som barn holdt vi ikke ferie nogen steder. Der kørte vi ture med en madpakke. Og det var meget hyggeligt. Og da jeg var flyttet til København, så var jeg på ferie nede hos min kusine nede på Lolland. Men ellers så har jeg aldrig sådan været på ferie, ikke før jeg lærte Bert at kende. Så var vi til Schweiz, og der boede hans søstre og svoger nede. Og vi har været på Bornholm, og vi har været i Gammelsby i Aarhus, sådan på forlænget weekend. Og ellers så var det på Tussenæs, vi holdt ferie i vores sommerhus. Det har Pierre så overtaget i dag, så det er stadigvæk i familien. Vi havde jo ikke telefon. Min mor havde telefon, og så kunne man sådan lige ringe lidt, men ikke for længe, for det var for dyrt. Da vi selv flyttede på Rosmarinvej, havde vi ikke telefon i starten, men fik det. Og ellers så foregik det per brev. Det var den måde, man hang ikke sådan i telefonen. Det var korte beskeder. Det var ikke sådan flere halve timer og timer, som de gør i dag. Så gik man hen og fik mobiltelefon. Og det ville jeg faktisk ikke have. Men fordi Bert han havde dårligt hjerte, så var jeg næsten tvunget til at have en telefon. Så jeg sådan hurtigt kunne få hjælp, og han kunne kontakte mig, hvis han blev dårlig. Jeg tror, vi fik telefon her på Rosmarinvej. Pierre er født i 70. Så jeg tror, at Pierre var et års tid, da vi fik telefon. Bert og jeg er gået meget ud. Vi har gået i teater, vi har været til store koncerter i KB-hallen, i Tivolis koncertsal, og vi har gået i biografen, og så har vi holdt fester hjemme og sammen med venner og forskelligt. Vi har ikke ligget på den lade side som unge. Vi har altid haft radio. Lige så mange, og jeg kan huske tilbage, har vi haft radio. Jeg fik fjernsyn, da jeg boede over i Kanterparken nummer 1. Det er ikke rigtigt, nu sidder jeg og lyver. Jeg fik det første fjernsyn, da jeg boede på Mødrehjælpen. Fordi jeg så Kennedy blev skudt. Så jeg i fjernsyn, fordi jeg sad og fulgte med i, hvad han foretog sig. Og det har så været i 63. Der fik jeg det første fjernsyn, og så har det sådan fulgt os hele vejen igennem. Da jeg gik i skole, havde vi skoletandlæge. Og jeg kan godt fortælle jer, at det var ikke sjovt. For det var så noget, når man skulle bores, så stod tandlægen og trådte på en pedal. Og det er ikke engang løgn. Og nogle, de var meget hysteriske. Så hvorfor tror jeg fik sådan angst for tandlæger? Det var simpelthen fordi, at det gjorde pisse ondt. Undskyld udtrykket, men det gjorde det altså, når han så pludselig blev forvirret og stoppede op midt i boringen. Så lige så snart jeg kunne, så blev det hos en anden tandlæge, da jeg blev ældre, hvor de så havde elektriske bord og sådan noget. Men jeg har aldrig været glad for tandlæger. Og i dag har jeg protese i overmunden og bro i undermunden. Men så går tandpinen jo selvfølgelig over, ikke? Men ellers så har jeg fået en ny hofte. 2 nye hofter, for ikke det skal være løgn. Så jeg har jo fejlet lidt hen ad vejen. Jeg har fået fjernet en nyre, og de siger, at jeg har dårligt hjerte. Og ellers så fejler jeg simpelthen ikke noget. Men jeg har jo indlagt nogle gange på hospital, og har altid haft det udmærket,
sådan på hospitalerne. Jeg har født på hospitaler, det har jeg gjort 4 gange. Udover, men det er jo ikke sygdom. Så jeg synes, jeg har det godt i dag som 84-årig. Hvad minder angår, der er det jo lidt svært. Jeg synes, jeg har haft et rigtig godt liv hele vejen igennem. Og jeg kan i hvert fald sige en ting, jeg vil ikke gøre det om. Det er der overhovedet ingen grund til. Jeg har sådan set hele vejen igennem haft det, som jeg gerne ville have det. Jeg har haft det godt hos mine bedsteforældre. Jeg har haft det godt med mine kærester og med min mand. Må jeg jo kalde ham her til sidst, jo ikke? Men ellers så synes jeg ikke, at der har været noget, som jeg har været utilfreds med, eller synes har været forfærdeligt. Jo, selvfølgelig har der været noget, der var forfærdeligt, men 2 dødsfald, og så med mine bedsteforældre, min mor døde. Men herregud, den vej skal vi jo alle sammen før eller siden. Så nej, jeg synes ikke, at jeg har noget at klage over overhovedet. Kunne jeg gøre det om, så ville jeg gøre nøjagtigt det samme igen. Jeg har aldrig haft nogen sådan drømme, at det kunne jeg godt tænke mig. Og, ja, på et tidspunkt har man altid sagt det der med, jo, jeg kunne godt tænke mig at vinde i lotteriet og have masser af penge. Det havde jeg så på et tidspunkt, fik jeg nogle penge, jeg arvede, men det gør jo ikke en lykkeligere. Overhovedet slet ikke. Jeg har ikke manglet noget overhovedet. Det har jeg faktisk ikke. Jeg har et godt forhold til mine naboer, jeg har et godt forhold til min familie, og så nej, vi ser og hører jo ikke noget til Jørgen. Han har trukket sig ud af familien, men der er jo altid en i en familie, der er sådan lidt sær, lidt aparte. Og ved du hvad, man vælger ikke sin familie, man vælger sine venner. Så jeg synes, det er helt okay, at han har det sådan. Så vil jeg bare lige sige, inden jeg stikker stængerne i vejret, som jeg nu der bliver sagt, jeg siger tit, så vil jeg give alle det råd. Lev livet. For det skal man. For man har kun det ene. Og jeg må jo ikke sige, at nu er det slut. Så er der nogen, der misforstår det. Så have det godt. Kommer mit lille lamme med. Mit lille lamme. Ja, lamme der med. Nå. Er der noget, du vil spørge om? Du skal ikke spørge, om jeg har været glad for at være overpastor. Ja. Kørte den? Ja. Vi har givet nogle gode ting, men vi stoppede med at optage, så vi er nødt til at starte den igen. Ikke fordi jeg kan godt lide at være i rampelyset, men alligevel ikke så voldsomt meget.